Velkommen til denne tekniske guide om Dyson SV12. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres Dyson SV12 blinker rødt og ikke vil starte. Dette kan skyldes en defekt lader eller en beskadiget forbindelse, som forhindrer strømmen i at nå motoren. Hvis dette problem ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til mere alvorlige skader på enheden, hvilket kan gøre reparationen dyrere. For at udføre reparationen skal du bruge et standard værktøjssæt, en loddekolbe, loddetin, skronerugetrækker samt en multimeter til at teste forbindelserne. Start med at åbne enheden forsigtigt. Sørg for at tage batteriet ud først for at undgå elektrisk stød. Når du har åbnet enheden, skal du finde det defekte komponent. Det kan være en lodning, der er brudt, eller en ledning, der er blevet løsnet. Når du har lokaliseret det, skal du forsigtigt løsne de nødvendige skroneruer. Vær opmærksom på, at nogle skroneruer kan være små, så brug den rigtige skronerugetrækker. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at fjerne det defekte komponent skal du forsigtigt trække det ud, og hvis det er nødvendigt, brug loddekolben til at fjerne lodningerne. Når du har fjernet det, kan du erstatte det med det nye komponent. Når du lodder de nye forbindelser, skal du være sikker på, at der ikke er nogen kortslutninger. Tjek kablerne for at sikronere, at de er korrekt tilsluttet, og at der ikke er nogen skader. Når du har samlet enheden igen, skal du sørge for, at alt er sat korrekt sammen, og derefter teste den for at sikronere, at den fungerer. For at undgå, at dette problem opstår igen, skal du sørge for at opbevare din Dyson SV12 på et tørt sted, undgå at overbelaste den. Regelmæssig rengøring af filteret kan også hjælpe med at undgå, at enheden overopheder. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.